elskende Sally. Sally går lige gå en væk, lige gå højt, ja, det var godt. Alt på Esbjerg, såvel på fragt som på passagersiden. Og med Esbjerg som anløbshavn, så får færinger og islændinge mulighed for at komme langt tættere på de største danske byer inden for en rimelig rejsetid, og også komme meget tættere på det europæiske kontinent. Men det siger sig selv, at det her, det skal ikke kun være en envejstrafik. Det skal gå begge veje. Vi skal gerne fragte nogle folk nordpå også. Og derfor så går vi målrettet og meget proaktivt ind i en markedsføring af såvel pakkerejser som individuelle rejser til Færøerne og til Island. Det første tiltag, det er allerede sket i form af reklameindslag på TV2, og der er mere i vente. Det er præcis, ja, det er.